Godmorgen, siger Charlie. Vi er ved at træne noget playsport. Det vil sige, at vi leger det her, det er et playsport. Fordi det skal jeg bruge indenfor til, at han kan blive liggende, når han skal blive. For eksempel, hvis man ønsker, at han lige skal være lidt på tæppet, og der skal være ro på, så man får gæster eller noget andet. Og det gør vi simpelthen, at jeg har lagt ham af her, og jeg har en lange lin, som I kan se her. Og så siger jeg til ham, bli. Lad fejlen lige sit. Bli. Så går jeg væk fra ham. Jeg kigger ikke på ham. Det her, der kan jeg gå langt væk. Det har han jo lært. Og så belønner jeg ham for, at han bliver liggende. Så giver jeg ham en godbid stille og roligt hernede. Jeg vil ikke have ham op i gear. Jeg vil gerne have, at han skal være nede i gear. Så han skal stadigvæk blive. Charlie. Charlie, bliv. Sådan der. Jeg skal lige filme ham herfra, så kan I se, hvad han laver, når det er, går baglæns. Så jeg kigger ikke på ham. Det er vigtigt, at man ikke kigger. Og når jeg kommer hen til ham, så kigger jeg heller ikke på ham. Jeg kigger bare sådan på alt muligt andet, for at jeg ikke vil invitere ham. Og så ligger vi godbiden her. Nej. Jeg vil ikke have en hapsen hurtigt, fordi allerede der, så kan han komme op i energi. Nej. Ja. Bliv. Det er vigtigt, at jeg giver ham, at han skal blive bagefter, at jeg ikke bare går. Bliv, siger vi. Så går vi derhen igen. Og i starten, der står man jo selvfølgelig bare ved dem. Jeg skal nok også lave en video, hvor jeg viser det, at jeg gør det indenfor. Nu er vi bare ude og morgentræne her. Og man kan sige, her der har jeg, vi jo i. Der er skruet op på stimuli, fordi der er det hele. Vi har en hel, ja, der er en masse råger deroppe. Der har lavet en hel masse redder. Jeg har talt dem. Der er ikke mindre end 18 redder. Så nu får han færden af noget. Og så kan man jo altid træde på snoren. Nu så han jo, jeg kiggede, og jeg pegede på noget. Så tænkte han, hvad er det? Dæk. Og i det, der er herude, er der jo rigtig meget at kigge på. Så der er jo skruet rigtig meget på stimuli. Så for mig indenfor bliver det nemmere, fordi at der er jo ikke det samme. Nu er det jo en jagthund, vi har med at gøre, ikke? Nej. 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 Og den der. God. Stille og roligt. Ja, yeah. Når jeg har trænet det her med ham, så det næste vi skal, det er, at vi går en tur ned i skoven, hvor vi er sammen, hvor jeg også laver indkald og hygger og laver nogle ting med ham. Han gør det faktisk rigtig godt. Jeg er rigtig glad for at træne ham. Jeg synes, han er dejlig. Han er en rigtig arbejdshund. Ikke også, Charlie? Du vil rigtig gerne lave noget. Og han havde jo to sider forskellige issues af alt muligt. Og jeg tror egentlig bare, at Charlie har været misforstået lidt. Og det gjorde, at der har været forvirring, og han egentlig har været lidt... Altså jeg vil sige, at han har været lidt en drillepind. Og han kan godt lide, at man har styr på tingene, og man viser ham, hvordan der vil ledes, så gør han alt for en, føler jeg. Så siger han, altså, du er der værd at holde øje med, og du er sjov, og du kan det hele, og ja, så det er rigtig dejligt. Så, men I kan jo følge med, der kommer jo flere videoer af ham, selvfølgelig bliver han bliver lagt ind på det engelske, men som vi går i luften med fra den 1. til 7. men ellers så... Så kommer der jo nogle små teaser her. Nu har jeg bare valgt lige at lave en lidt til gæstebogen her. Så I kan se, hvad det er, vi egentlig... Hvad er det, vi egentlig render rundt og laver her? I hverdagen, når vi render og træner. Det er jo ikke, det er jo de her videoer, vi laver, men der er jo alt muligt det der midt imellem. Hvor vi træner hundene. Hey, Charlie. Men nu vil jeg gå en tur ned i skoven med ham. Ikke, Charlie, skal vi det? Kan du lige sige det? Ja. Kan du sige hej hej derude?
Får du lige en god tid? Ja. Sigtig. Ja. Hej hej.